Velkommen til MarketTimer.dk og til en hurtig gennemgang af Fed's rentemøde i går. Hvad jeg havde tænkt om det inden, hvad jeg tænker om det nu, og et lille kig på, hvad det får af betydning for renterne fremover og for vores investeringer ikke mindst. Allerførst her har vi Paul, ham kender I godt, han er chef for Fed, Federal Reserve i USA, og de holdt i går det her FOMC-møde, hvor de kommer og siger, hvad vil Fed-renten være i den kommende tid? Det var helt øh, klart i, i forventningerne, at folk havde forventet øh, 75 basispoint, altså 0,75% i rentestigning. Øh, der var nogle enkelte her i ugen, der havde, der var sådan, man kan se i futuresmarkedet herinde på, på det, der hedder FOMC Countdown, der kan man se, hvad markedet sådan ligesom indpriser af forventninger, og der var øh, op mod 20% forventning på et tidspunkt til, at, der, at renten kun ville stige en halv procent. Det troede jeg på ingen måde på, og det er selvfølgelig altid nemt at komme og sige. Men lad mig lige prøve at hoppe ind på Market Timer Special, det er vores abonnements Facebook-gruppe herinde, hvor jeg sådan i løbet af dagen sidder og kommer med mine holdninger til markedet osv. I løbet af de sidste par dage, der har jeg brugt en masse tid, og ja, jeg ved godt, det lyder nørdet, og nogle af jer sidder og tænker, at få det over et liv, Hans Henrik, men jeg sidder og ser, ser de sidste 5-7 taler af Pauls igennem, for at se, hvad er det, han har brugt i argumenter i hele den her proces. Og øh, han har igen og igen sagt, at der, der var tre hovedpunkter, som skulle være til stede for, at de ville begynde at lave det, man kalder et fed pivot. Altså hvor de begynder at sige, at okay, nu skal renten ikke stige med, med 75 basispoint, nu skal det måske kun være 50, eller den skal måske stå helt stille. Og de tre, det var det, han kalder slowdown in growth, altså det vil sige et fald i BNP-væksten. BNP-væksten er faktisk steget siden foråret, hvor der var den her officielle recession to kvartaler i træk med negativ BNP-vækst. Og her, da der kom bnp tal forleden, der var tallet faktisk 2,6% vækst mod kun forventet 2,4%. så den her med slowdown in growth har der ikke sådan for alvor været. Så skulle der være slowdown i jobmarkedet. Og øh, nu kommer der jo NFP-tal her fredag, det vil sige, her kan vi se, hvad er jobvæksten i USA. Men øh, dagen inden, tror jeg det var, inden fedt mødet, <coughs> der var der de her Jolts job openings. Det viser, hvor mange ledige jobs, der er registreret i USA, og der havde man forventet et fald fra, jeg mener, det var 10,3 millioner ned til 10 millioner, det vil sige, der skulle begynde at være færre ledige jobs, lidt mere kamp om jobsene, men pludselig så vi et tal, der faktisk steg med over 400.000, det vil sige, det kom op på 10,7 eller andet, er omkring 10,8 millioner ledige jobs, hvilket ligesom indikerer, at der ikke er noget slowdown i jobmarkedet. Og så er der selvfølgelig lavere inflation, og det er der bare heller ikke rigtig øh, på øh, i, i tallene nu. Det kan sagtens være, at det kommer, det skal jeg lige komme ind på senere i videoen, men jeg synes bare ikke, at jeg kunne se noget i nogle af de her tre punkter, som ligesom gjorde, at øh, Paul havde en vej ud til ligesom at så sige, okay, nu begynder vi at curve den her øh, rente rentestigningstakst lidt. <coughs> Undskyld. Som mit gætte, det var, at han ville holde sig til 75 basispoint og også være ret det, man kalder hawkish i hans udmelding. Det vil sige, at øh, de vil fortsætte med rentestigninger øh, i stor grad. <tryk> Hvis vi så prøver at kigge på, hvad der rent faktisk skete. Det her det er transcriptet fra den tale, han holdte. Øh, der siger han, ja, vi hæver med 75 basispoint. Øh, de tilpasser deres policy stance, altså deres rente, Øh, politik her til, at de vil ned på en inflation på 2%. Det er i øvrigt noget, han har sagt igen og igen og igen i alle de taler og alting, han har holdt, det er, at vi prioriterer prisstabilitet højere end økonomisk vækst. Og det, det betyder på almindelig sprog, det er prisstabilitet, det betyder lav inflation. Så når de prioriterer prisstabilitet, altså lav inflation, over økonomisk vækst, så betyder det, at de faktisk siger direkte, øh, prøv at høre venner, hvis det er det, der skal til, så sender vi altså økonomien direkte i recession. Vi er lige, Ej, det passer ikke de lige glade, men vi vil hellere have recession og så få presset inflationen ned, end vi vil sige, at vi må hellere passe på den økonomiske vækst og holde den høj, og så få en høj inflation. Og der giver jeg dem fuldstændig ret. Jeg synes, de startede alt for sent. De startede tilbage der i 2017, og så vendte de om på grund af noget politisk pres i 2018, da markedet faldt der mener jeg, at de skulle have fortsat, fordi jeg er langt mere bange for en skyhøj inflation, end jeg er for en recession. Recessioner kan, kan man sagtens klare. Der bliver økonomien nulstillet lidt, det koster nogle arbejdspladser osv., men en inflation, der er rigtig, rigtig høj, det smadrer en økonomi fuldstændigt. Så her der giver jeg dem fuldstændig ret. Han snakker lidt omkring BNP-væksten, det var også det, jeg var inde på før. Han snakker om, om inflationen at den faktisk stadigvæk ligger over øh, på almindelig PCE-inflation på, på, øh, øh, på 6,2%. Det er der, hvor man ikke regner, eller undskyld, øh, deres core, hvor øh, det, den er på 5,1%, og det er der, hvor man ikke regner mad og energi med, hvilket i min verden er sådan lidt søgt. PCE er den inflationsudregningsmetode, som, som Fed ofte kigger på. Personligt kan jeg bedre lide CPI'en, altså Consumer Price Index. Så kan man overveje, skal inflationen snart til at falde, jeg tror snart, at vi har set toppen i inflationen i USA i hvert fald. Europa er lidt noget andet, fordi der er så stor en del af inflationen, der er energi, og vi kan ikke lige se energipriserne lige her og nu falde til lige så meget, som det var før, eller lige så lidt. Men i USA, der kan man se, at det der hedder PPI, og det er Producer Price Index, det kan man kalde inflationen hos producentvirksomhederne, der kan man se, at den er begyndt at falde og er faldet en 3-4 måneder i træk. Hvis det fortsætter, man plejer at sige, at der er et lag på 4-6 måneder fra PPI'en begynder at falde til CPI'en begynder at falde. Altså fra inflationen ud i virksomhederne, de begynder at få lavere eller lidt mindre stigende omkostninger, og så til det reelt begynder at vise sig øh, i den rigtige forbrugerinflation. Så mit gæt er, at CPI'en og PCI'en vil begynde at bøje af, og så vil øh, øh Paul og Fed jo få lidt flere undskyldninger, kan man sige, for at begynde og i hvert fald sætte tempoet lidt ned. Det Paul han sagde i den her snak, det var, at der er øh, tre ting, man skal fokusere på. Øh, og han siger, I fokuserer alt for meget på den ene, nemlig hvor meget stiger renten per gang. Der har været snak om, stiger den 75 basispoint, 50 basispoint, kunne han finde på at hæve den et helt procentpoint så osv., osv. Og han siger, at det er selvfølgelig også vigtigt, men der er to andre punkter, der er vigtige, og det er et, Uh, ikke hvor, hvor, hvor meget vi hæver den, men hvor længe vi fortsætter med at hæve. Det vil sige, at uh, hæver man den nu 75 basispoint to gange, uh, jamen så er det jo selvfølgelig hårdt lige her nu, men han sagde uh, egentlig indirekte, det kan også være, at vi kun hæver den en halv procent point næste gang, men til gengæld gør det mange flere gange, så renten ender på et højere niveau. Så det han sagde, det er at fokusere i stedet for på, hvor meget vi hæver den per gang, så fokusere på, hvad skal slutprocenten være, og den tredje ting, det er, hvor længe vil vi så holde den der? Fordi indtil nu, der har sådan det marked tænkt, men de ender nok i omkring 4,5 max 5%. Og det var faktisk ikke det, Paul han kommunikerede ud i går. Og kigger vi lige bare lige ganske hurtigt over i markedet, det her det er Nasdaq i går, så faldt den altså 3,5%, og S&P har faldt omkring 2,5%, og de faldt, de kom. Da Paul han begyndte at snakke om det her med, og han siger, Jamen, prøv at jeg tror, at vi ender med at have en rente der er højere end det I tror. Og i det sekund han sagde det, der bragede markedet bare nedad. Øhm, og der sad jeg og var glad for, at, æh, at æh, mange af mine penge de står æh, på sidelinjen. Han sagde også, at han æh, eller Fed satte sig på, og at, at de arbejder for at komme op på det man kalder en positiv realrente. Lige nu er realrenten i USA jo negativ. Det vil sige, at inflationen faktisk er højere end, øh, end renten, så hvis du låner en million kroner, øh, jamen, så skal du reelt betale, hvis, hvis inflationen er 6%, jamen, så bliver det, du skal betale tilbage om et år, øh, det er blevet 6% mindre. Så du har faktisk tjent 6%, så skal du betale øh, for eksempel 3% i rente, men det betyder faktisk, at du betaler mindre i rente, end inflationen hjælper dig til at skære af gælden. Så det, det er en negativ real rente, og det han sagde, det er, at vi satte på at komme op på en positiv real rente. Det betyder, at hvis inflationen ikke får arbejdet sig ned til andet end, lad os sige, 5,5 procent, jamen så kan det altså være, at renten skal helt op på 6 procent. <tryk> og kigger vi herover i det her FOMC Countdown ind på cmegroup.com, der kan man se, hvad markedet priser ind, og der kan vi se til rentemødet den 14. december, det er om 42 dage og 7 timer, 53 minutter, der kan vi se, at lige pt. der ligger vi på 3,75%, der er 52% sandsynlighed for 50% øh, hvad hedder basis på en hop, det vil sige en halv procent, og cirka det samme for, øh, for 0,75%. Men kigger vi så sådan lidt ud i for eksempel til, til juli næste år, så kan vi altså se, at der lige nu er øh, langt største delen priset ind, at vi kommer til at ligge i stedet mellem 5 og 6 procent, når vi når til sommer øh, næste år. Og hvis vi kigger på, øh, på det lige nu, for eksempel 5 kvart til 5,5 procent, det er der 32% sandsynlighed for. Går vi en måned tilbage, så blev det vurderet til 0% sandsynlighed. Så den er altså stadig markant, og det er en af grundene til, at markedet er faldet. Det er fordi, at Paul var ude at sige, at den her rente den kommer højere op, og vi kommer til at holde den der længere, <tryk> end I sådan lige umiddelbart uh, gik og troede. Og det var det, der fik markedet til at falde i går. Uh, det var meget pudsigt at sidde. Jeg sad og fulgte den uh, talen live og hele pressekonferencen live. Og der kunne man se, at det er sekund, han begyndte at sige det her med, øh, jo jo, øh, han startede med at sige, at det kan godt være, at vi kun skal hæve den en halv procent til december, så steg markedet lige 0,4-0,5 procent. Øh, og så sagde han, men det kan altså være, at den skal højere op, vi regner med, og at vi skal holde den længere, og så kørte markedet nedad. Så øh, folk, de sidder og følger det her tæt, og det er super, super spændende. Det, der bare er i det, det er, renten kommer til at stige. Så kan vi tage Europa i en helt anden video, men der, vi har nogle helt andre problemer. Øh, vi har, nu nævnte jeg PPI tidligere, og PPI i Europa ligger altså op over 40%. Det vil sige, at inflationen for produktions, produktionsvirksomheder er over 40%, og de prisstigninger bliver nødt til at ende ude i forbrugerinformation, øh, inf inflation fordi altså går firmaerne jo for lidt, så sidder de med, med, med hele den her udgiftspukkel. Så jeg tror ikke på, at vi har set noget, der nærmer sig at stoppe af inflationen i Europa, det er mit gæt, men jeg tror, vi nærmer os stoppet i USA. Og det sekund det kommer, der kommer, der vil der selvfølgelig komme en masse spekulationer om, hvad så nu? Nu får vi nfp tal altså non-farm payroll, i morgen fredag, og der kan vi selvfølgelig se, om jobvæksten den, den fortsætter, man kan sige meget, men de har godt nok haft en ganske fornuftig jobvækst. Rent investeringsmæssigt, så har jeg gjort det her den seneste tid, at jeg lige har holdt lidt igen med mine investeringer. Jeg har jo mine amerikanske, de kører over i den øh, fond, der kører ved så Market Timer og fonden den gik risk off, altså den solgte ud af alle sine aktier i mandags, hvilket viste sig at være super, super øh, godt timet, <tryk> så tjener den på nogle dollarstigninger stigninger i stedet for, så den, den er faktisk fornuftigt øh, i plus for året indtil nu. Men øh, mine nordiske aktier, dem jeg kører ind i Market Timer Special, øh, der har jeg lige holdt lidt tilbage, ud af 30 mulige aktier, altså jeg, må, jeg kan have 30 i, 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 i de tre, Danmark, Norge, Sverige, i alt, øh, der har jeg kun tre lige nu. Og grunden til at holde lidt tilbage, det var både fedt mødet her, min vurdering var, som jeg også skrev i det skriv herinde i gruppen, at meget mange af de stigninger, som vi har set nu her på det sidste, det har været en indprisning af, at Fed formentlig ville begynde at være lidt mere dovish på, på renterne, det vil sige, at de ville begynde at slappe lidt mere af med rentestigningerne. Det vil sige, at mit gæt var, at en meget stor stigning, hvis vi for eksempel tager på Nasdaq her, der har været stigning op til toppen på 12%, en meget stor del af den stigning var i forventning om, at Paul vil sige, at ja, nu slapper vi lidt af med det hele. Så mit gæt i går i min analyse inden mødet var, at der ville være ret begrænset optur her, selvom han skulle komme ud og være dovish og så sige, at nu slapper vi lidt af, så troede jeg ikke på, at det ville sende markedet ret meget op. Til gengæld var jeg ude at sige, at vi ville, altså nemt kunne se 3-5% ned, hvis han gik ud og var hawkish. Altså gik ud og sagde, at vi bliver nødt til at slå hårdt, hårdt ned på det her. Og øh, det var i hvert fald, hvad der er sket indtil nu. Lige nu ligger futures lidt i minus. Æh, nu må vi se, om der kommer nogle købere ind. Jeg tror ikke generelt på de, på de dommedagsprofeter, der siger, at vi skal ned og tage den her bund ud og dyb dybt i hullet. Men jeg har før taget fejl, så det kan sagtens være, at vi skal det. Jeg tror måske lidt mere på, at vi begynder at finde sådan et eller andet område her, og så begynder at arbejde os stille og roligt opad. Men det bliver volatilt, det bliver usikkert, og der skal ikke ret meget til, før at markedet kan tage sig en ordentlig tur ned, eller en ordentlig tur op. Det er ekstremt nervøst lige nu. Min market timer special portefølje ligger lige nu i omkring minus 6% for året. Det er jeg, må jeg sige, uhyre tilfreds med. Det er selvfølgelig aldrig sket at være i minus, men, men altså det er min nordiske portefølje. Sammenligner vi med det, det danske indeks her, jamen, så kan vi se, at C20 er vel efterhånden i hvad? Selvom vi er stedet lidt, så er vi minus 20 for fra C20. Så det tager jeg egentlig med, med forholdsvis går op mod og ved, at så snart der kommer en god ny optrend, jamen så kommer vi også med på den. Jeg skal nok lave flere videoer om alt det her. Jeg har fået rigtig mange forspørgseler på det, skal jeg sige omkring de her lidt mere fundamentale, makroorienterede tal. Og øh, øh, det kunne være øh, nfp tal det kunne være fedt møder og så osv., det skal jeg nok få flettet ind i mine videoer i den kommende tid. Jeg begynder også at have lidt flere videoer, der kommer omkring optioner. Det er et område, vi begynder at tage rigtig meget hul på inde i Market Timer Special abonnementsområdet. Der er et link til det nedenunder, hvis du vil øh, læse mere om det. Og der skal jeg nok en gang imellem give jer lidt øh, også et øh, billede af, hvordan både mine nordiske portefølje, og min amerikanske portefølje klarer sig øh, i, i de porteføljer, hvor jeg handler lidt mere langsigtede aktier, der ud, betaler udbytte, og hvor jeg så sælger øh, call-optioner på. Men alt det, kommer der mere om i den kommende tid, både på den danske kanal her, men også så reintrodu, øh, reintroducerer jeg den engelske kanal, Building Freedom, der jeg holdt pause et godt stykke tid, men øh, der begynder at komme videoer igen. Det var alt for nu. Øh, pas godt på jer selv og jeres penge derude. Vi tals ved igen snart. Hej hej.